Hvad så alle sammen? I dag der har jeg tænkt mig at lave en af Harry Kane i lilla. Det er værd. Og ja, men først der vil jeg lige åbne nogle gratis pakker og se hvad jeg får i dem. Så ja, lad mig bare gøre det. Og så går vi ind i gamesene lige om lidt. Tror jeg da. Ej, det gør vi. Bare rolig. Og i den første pakke der får vi Sigu. Det var okay. Men jeg kan ikke sælge ham, så that's bullshit. Og så bare lige den sidste pakke. Lart. Kyksel. Og det her det er mit team. Ret sweat med Harry Kane lille. Jeg ved ikke om han er god eller dårlig, men jeg håber da at han er god. Og yes. Cuadrado med assisten til Kane. Altså, ja, det der var da et okay mål, men altså, han spillede bare virkelig ikke så godt. Det må jeg skulle sige. Han blev lidt alt for nemt skubbet væk, og ja. Og han brændte alt for meget, og fuck, han var dårlig. Altså, jeg vil så sige, at hvad nu det hedder, min anden lille spiller, altså han er jo bedre. Vart, tror jeg han hedder, han er kun 73. Og der brænder han selvfølgelig igen. Virkelig dårligt skud. Og der, hvordan kan han brænde der? Det forstår jeg bare ikke. Og så der rammer han stolpe. Han er virkelig lort. Han scorede 1 mål i 3 kampe. Så, yep, that's pretty shit. Og ja, jeg har valgt at give ham 2 ud af 5 stjerner. Så ja, han spillede virkelig dårligt, som om han var i 68, som non-rare 68, som han var før. Så ja, Vart han var bedre. Eriksen var bedre. Rooney var bedre. Young var bedre. Han var nok den dårligste på hele holdet, så ja, han spillede virkelig dårligt. Jeg forstår det virkelig ikke. Altså, men det var alt for den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Husk at like og subscribe, og så ses vi i min næste video.